Jeg hedder Markus Mandahl, jeg er journalist og har været instruktør af Citizen Dagen i 10 år. I løbet af de her mange år, der har jeg filmet med rigtig mange CEOs og andre topledere fra både de største danske og internationale virksomheder. Det er selvfølgelig ikke alle CEOs, der har sådan en naturlig anlæg for at kunne optræde i en video, men med professionel hjælp, der kan man alligevel komme ret langt. Og som instruktør, journalist, der er man selvfølgelig nødt til at være super forberedt, når man kommer til en optagelse, men man er også nødt til at være indstillet på, at tingene kan ændre sig fuldstændig, mens man står der. Respekter, at en CEO som regel har rygende travlt. Men alligevel er det vigtigt, at man har mod til at kunne sige stop, lige en optagelse om igen, hvis det gør resultatet bedre. Det bliver alle som regel gladere for på lang sigt. Det kan fx gælde, hvis CEO'en siger, hvad han ikke vil, i stedet for, hvad der selvfølgelig er langt mere effektivt, at sige, hvad det er, han gerne vil. Undgå for guds skyld en masse tal og statistikker, der bestemt ikke fungerer særlig godt på video. Der er det langt bedre at fokusere på idéer og strategier. Og så er selvfølgelig alt afgørende, at CEO'en virker troværdig. Derfor drop teleprompteren, den får meget let folk til at virke usikre og stive. I stedet for så skriv nogle få bullet points på et stykke papir og sæt dem fast under kameraet, så har man dem at støtte sig til.